jeg spillede meget fodbold ved siden af golfen. Og det var vist nok først, da jeg kom på juniorlandsholdet som golfspiller som en 15-årig, at jeg vidste, at det var golf, jeg gerne ville prøve at leve af. Min bedste runde, jeg har gået 3 gange, har jeg gået 8 under par. Den ene i Polen til en Polish amatør, og så i Smørum til en Danish International Youth. Og så har jeg gået en i USA i en college turnering. Og ja, det var egentlig den i Polen, var startede jeg rigtig godt. Jeg tror jeg havde jeg var 7 under efter 7, tror jeg. Måske 7 under efter 6. Og i Smørum, der gik jeg bare en masse birdies, så jeg havde en dobbelt i min 8 under. Og i college tror jeg bare jeg har 8 birdies og resten pars. Det må helt klart være, da jeg vandt Challenge-turen i Sverige, hvilket er den største turnering, det stærkeste felt, og den, der havde mest betydning, i og med, at der var fornuftige penge, og det gav, at man faktisk kom op og spille om de her Europa-turpladser, top 20 på Challenge-turen, og gjorde, at man har en rigtig god kategori i år, både på Challenge-turen og så en mindre kategori på Europa-turen, så man også får prøvet det, og ja, får prøvet, hvad der forhåbentlig ligger forud. Jeg har ikke lavet nogen albatrosser, men jeg har lavet 2 hole-in-ones i Odsherreds Golfklub. Den ene på det gamle hul 4, hvilket er hul 2 nu. Det er bare lidt kortere dengang. Hvilket var et halvflækket syvjern, der ramte bunkerkanten, så den hoppede fremad og til venstre og ramte lige den stoppede med at hoppe, ramte en pinde over i hul. Og så har jeg en på hul 8 i Odsherred. Et perfekt slag, der lander carry-huller. Forskellen på Europaturen og Challenge-turen, det er, at for det første bliver man taget meget mere vare på Europaturen. Man bliver jo forkælet over det hele. Der er players lounge, hvor man ikke skal betale for, med mad og computer og internet og alt sammen, hvor man kan invitere familie og gæster derind. Og, altså man er meget mere forkælet. Og styrken over Challenge-turen, det er lidt mere, man er lidt mere sig selv. Det er lidt mere ligesom bare en almindelig turnering, at man kommer og spiller. Ja, og så styrken på feltet er lidt mere bredden på Europa-turen, synes jeg. Det er ikke så meget vinderscoren. Jeg tror, hvis man vandt, den der vinder på Challenge-turen i den turnering, havde højst sandsynligt i hvert fald sluttet top 3, hvis det havde været en Europa-tur-turnering. Men det er mere bredden af feltet, hvor cuttet det er højst sandsynligt måske er 2 slag bedre på Europa-turen, end der på Challenge-turen. Det jeg arbejder med i øjeblikket, det er i det tekniske, så arbejder jeg lidt mere på at komme bedre lidt ned på planen. Jeg har det med at komme en lille smule udefra ind på den. Hvilket giver lidt uregelmæssige slag. Så jeg arbejder på at komme ned på planen og derfor bedre boldtræf. Jeg arbejder også lidt mentalt på ikke at blive for defensiv i min tankegang. Spille lidt for meget efter mine styrker. Hvor at jeg måske skal spille lidt mere efter at vinde. I stedet for at spille lidt mere efter paren, så bare lige på fairway, lige på green, lige på pinden, hvis man føler for det. Og så forhåbentlig, så er 1 ud af 4, så går det måske galt. Men når man så fanger ugen, så er man oppe og spiller om de sjove pladser. Vigtigheden af sponsorer, når man spiller på Challenge-turen, den er enorm. Fordi at i og med, at man rejser lige så meget, som man faktisk gør på Europa-turen til de forskellige lande, så er der meget mindre præmiepenge. Det vil sige, at man skal virkelig spille godt i hver uge for at tjene det ind, som man faktisk har brugt og haft udgifter i løbet af den uge. Så det at have sponsorer kan give en ro og balance i, at man faktisk ikke behøver at tælle hver eneste slag, hver eneste gang. Man kan også arbejde en lille smule langsigtet, og man behøver ikke at stresse helt vildt over, om man nu har dummet sig der og der. Man kan ligesom sætte et langsigtet mål ind og arbejde videre efter det, og så samtidig ja, spille godt, også kortsigtet, uden at være virkelig presset.